publikum, velkommen her i Musikhuset til en forrygende aften med, ja, det er faktisk den 10. i rækken, hvor Balletakademiet er her. Jeg håber, I nyder alle vores fantastiske dansere. En gæstevisit fra koret Lyt. Vi synger tæt sammen, dykker ned og henter lidt af varm. Kan vi flippe den myndige tid, to skridt til den anden side. Og vi har fløjtenister og en violinist fra musikskolen. Som vi også har et rigtig godt samarbejde med, også i forbindelse med Flaskeposter 2017-åbningen. God fornøjelse. Tak. Thank you.
vi er beæret og begejstret over at få lov at synge for jer i dag og være en del af den her fantastisk flotte forestilling, som vi har siddet heroppe om bag ved jer og også været vidne til. Musik kan, så dansen når ind og rører os derinde, hvor vi nogle gange mangler ord. Det oplevede jeg i hvert fald, at dansen kunne i dag. Og det er noget af det, vi også ønsker at gøre med vores musik, som vi synger her i Lyt. Sange, som kan hjælpe os med at beskrive det skønne og det smukke og det tragiske og det helt store og det helt nære. Den første sang, vi sang for jer, den handler om at prøve at finde sin vej. Og den næste sang, det er en sang, som Marie K. har skrevet, der handler om, hvad der sker, når vi ikke står alene, men når vi rykker helt tæt. Til sammen. Tak fordi I lyder med. Thank you.
reality. Open your eyes, look up to the skies and see. I'm just a fool, because I'm easy come, easy go, little high, little low. Any way the wind blows doesn't really matter to me, to me. Mama, just kill the man, put a gun against his head, pull my trigger. Mamma mia, let me go, be out.